Go, go, Albert. Med. Hans og Harry. Godt greb, Albert. Kom så. Kom så, Albert. Godt, Albert. Ikke løb med ham. Jeg kan være på dine præmisser en lille smule. Gå med ham, Albert! Ja, Albert, bliv der! Få din arme! Få din arme! Ja, ingenting! Godt, Albert! Ja, godt, Albert! Godt, Albert!